Abajo. Caray. Nu er han til, der vi snakker om, at kommer lidt til at komme herind af. Det er med kontrol på ham. Nu er han der igen, ham lakseskræmmeren med den store orange hat der. Ham kan de ikke lide. Hvorfor lyder det sådan til Julian? Det skal der smøres. Nej, det er dejligt. Hold nu kæft, de får test de englænder. Både i Brexit og fodbold og laksefiskeri. Hvad har de tilbage? De kan beholde deres gamle Triumph, kan de? De vil ikke selv at køre deres egen bil. Landvåger har de også opgivet. Jeg kan ikke have ham videre ud af den her bus. Ja, men det kan ikke ham dernede, fordi vi kan ikke følge så meget efter det nu. Ja, det er godt. Bare vi er jo skoler op, stille og roligt. Men det kan jeg se, han er også helt vild med at blive her. Hvorfor stopper du ham ikke bare igen? Hold da kæft. Og det er bare en lille fisk. Den er ikke ret stor. Ja, den er lidt større end I tror. Nu igen vil jeg gerne lige sige. Den er 10, den der. Og fed som fucken. Jeg skal have mor i søen. Ja, jeg tror det er en tidepart, det tror jeg er en god idé. Rigtig god idé. Ja, så er vi godt og vel 200 meter væk fra åstedet. Den skal omdøbes til jacuzzien herinde. Ja, det er godt.
Ja, det er godt. Det er rigtig godt, det der. Yes! Vi skal have den her i strøm. Han lige har på kanten, det er fint. Ja, masser af energi nu. Du går selv med den her, du har selv fat rundt om din her. Du må lige... Det hænger nok derude. Den hænger jo i den der på bagsiden af det der andet system. Ja, sådan der. Ja, det er fint. Hva? Ja, det er også en fed i. Det er bare fedt. Ja. Der er et eller andet, der er rundt om den ene der, tror jeg. Wow, mand. Det er et langt lopper. Uha. Ja, det er perfekt. Sådan skal det. Ej, det er perfekt. Bare hovedet ned, vi skal nok nå... Nu har vi... Han har spist det der. Han har spist limen. Yes. Ah, den er smuk, Jan. Ja, det er simpelthen smuk. Det var dejligt her på overfladen, hva'? Han sprang også. Ja. Det er så fint. rulling. Vi skal lige... han vejt. Skal lige have en bjerg målt. Jeg vil sige, Kom helt ned i nettet. Så fuld længde på. Prøv at skubbe ham frem i nettet. Med hovedet. Kom. Det kan godt være det. Det er de der børnemål, der bare tænker. 86. Nej, han er 8 her. Han er godt nok bred og fin. Ja. Nu vil jeg gerne lige tage en vejrsøg på ham. Jamen, det fejler ikke engang. Han er fint.